Ja, Charlotte, nu er klokken jo faktisk slået 19, så kan vi lige så stille og roligt i gang, og så kan de sidste hoppe på. Skal vi gøre det sådan? Ja, lad os sige det. Ja, jeg hedder Charlotte von Hesberg, og jeg kommer fra Hvidovre Kommune, og jeg har fået lov til lige at byde velkommen her til aftens møde om udskiftning af olie- og gasfyr, som I alle sammen har fået invitation til. Jeg skal lige have den til at skifte her. Det var sådan. Og vi starter, jeg viser bare lige programmet, vi starter lige om lidt med, at Christian Sørensen fra Spar Energi lige kan fortælle lidt om, hvordan mødet fungerer. Når det er digitalt, så kommer jeg til at fortælle lidt om Hvidovre Kommunes klimaplan. Spar Energi ved Amo Hajir vil komme og fortælle, eller fortælle om varmekilder og puljer, og hvordan man kan isolere sit hus og den slags. Og til sidst så kommer Hvidovre Fjernvarmeselskab med Erik Christiansen og Lars Køster og fortæller selvfølgelig om fjernvarme i Hvidovre. Men lad os starte med dig, Christian, så kan du lige fortælle, hvordan mødet fungerer. Lad os gøre det, og jeg vil da også gerne byde velkommen på Spar Energis vegne. Mit navn er Christian, og jeg er her i aften sammen med min kollega Amro. Og min rolle er at være sådan en slags mødeleder. Jeg vil holde øje med chatten og ligesom sørge for, at det hele går, som det skal. Og i praksis, så skal jeg starte med at sige, at vi er rigtig mange mennesker i aften. Altså lige nu er vi lige passeret 150. Og det betyder selvfølgelig, at der bliver sikkert rigtig mange spørgsmål. Og den måde, det foregår på, det er altså, at vi gerne vil have dem via chatten. Og det, I skal gøre, det har I sikkert styr på, men hvis der nu er nogen, der er i tvivl, så er der nede i bunden af jeres skærm sådan et chat-ikon eller en chat-knap. Den trykker I på, og så er der nede i bunden, eller så skulle der gerne ude til højre i jeres skærm komme sådan et chatfelt eller chat-vindue, og nede i bunden, der står der type message here eller skriv besked her. Så skriver I jeres spørgsmål eller jeres kommentar eller hvad det måtte være, og så trykker I enter eller skift linje. Og så kan vi alle sammen se, hvad det er, I skriver, og så vil jeg prøve at samle lidt op undervejs med nogle spørgsmål. Og så får vi noget dialog undervejs, så det ikke bare bliver envejs kommunikation med en masse spørgsmål til sidst. Men som jeg også sagde, vi er mange mennesker på i dag, og derfor så må vi også tage et lille forbehold. Der vil selvfølgelig til sidst være en masse, eller ikke en masse, der vil selvfølgelig være nogle mailadresser, nogle kontaktoplysninger, sådan at hvis man synes, man er brændt inde med et eller andet, så er der selvfølgelig mulighed for at sende en mail og få et svar. Når vi er så mange mennesker, nu passerer vi lige om et øjeblik 160, så bliver det svært at give alle mulighed for at spørge. Men vi skal gøre, hvad vi kan, og vi vil følge med i chatten og svare på så mange spørgsmål, som vi overhovedet kan nå. Så det er det praktiske. Og så inden jeg sender Charlotte afsted med lidt klimaplan, så skal jeg bare lige, vi laver nemlig lidt statistik sammen med Energistyrelsen. Og det her, det er helt frivilligt. Energistyrelsen er nysgerrig efter at vide, hvem deltager i sådan nogle arrangementer her. Og her handler det i første omgang om deltagernes alder. Derfor så spørger vi lige, hvor gamle mon deltagerne er. Og det er altså fuldstændig frivilligt. Hvis I ikke har lyst til at svare, så lad I bare være. Det er sådan set bare lidt statistik til noget, vi bruger med Energistyrelsen, men jeg kan se, der er allerede god gang i. Så tak for det. Og der er også en, der er villig til at skrive det ud i chatten. Jamen, det er også en måde at gøre det på. Så får vi da også lidt input derfra. Ja, mange tak for det. Charlotte, vil du ikke bare lige så stille sætte i gang, så skal jeg fjerne denne her vindue lige om et øjeblik. Det kan du tro. Tak, Christian. Ja, jeg vil fortælle lidt om Hvidovre Kommunes klimaplan, for det er jo selvfølgelig en del af alt det her med at skifte olie- og gasfyr ud. Det handler jo også om at gøre noget for klimaet. Jeg skal se, om jeg kan få den til at skifte. Det kan jeg her. Ja, og jeg kommer som sagt fra Hvidovre Kommune, fra Center for Plan og Miljø. Og noget af det første, jeg vil fortælle, er bare, at vi har. Hvad skal man sige? Vi har ligesom en masse andre kommuner, det ved jeg ikke, om I har hørt om, men der er en masse kommuner, der har tilmeldt sig et klimapartnerskab, hvor man har sat en målsætning om, at man skal være CO2-neutral, altså have 0% CO2 i 2050, eller at man skal fjerne 100% af alt det CO2, der bliver sendt ud i 2050. Så har vi lavet en ekstra målsætning her i Hvidovre, som selvfølgelig også handler om den nationale målsætning, altså at vi skal ned på at vi har fjernet, altså vi skal fjerne 70% af CO2'en i 2030, altså sådan frem mod 2030. Klimaplanen skal bruges til at lave overblik over de mange ting, vi allerede gør i kommunen, og alt det, som I borgere også gør, og som virksomhederne gør. Vi skal have taget nogle beslutninger på baggrund af fakta, finde de mest effektive tiltag, og så skal vi selvfølgelig også kommunikere ud med alle de gode eksempler, som vi finder, som andre har gjort, sådan så at man kan kopiere det. Jeg viser lige denne her. Der kan man se det,
det, som jeg også snakkede om, altså at i 1990, så var vi oppe på lige omkring 350.000 tons CO2. Så er der frem mod 2018, som er de seneste tal, vi har, der så er fjernet 44%. Men vi vil jo gerne fjerne 70% for at nå i mål her i 2030, og så de sidste 30% i 2050. Og det betyder faktisk, at i forhold til, hvad vi udledte i 2018, så skal vi fjerne lige knap halvdelen her frem mod 2030. Og så har vi fået hjælp af vores konsulenter til at regne på, jamen, hvordan ser det ud, fordi der er jo noget, der allerede er besluttet at gøre, hvor meget giver det. Og man kan se, den sorte linje, det er ligesom det, der vil ske ud fra de ting, der allerede er besluttet nationalt også i kommunen. Men det kan jo fx være det her med, at man vil have noget grønt fjernvarme, eller at man vil have flere elbiler på vejene og den slags. Og så kan man se, den grønne linje, det er målet. Altså så her i 2030, så er det målet, at man er hernede på 70%, altså eller på 30% af det, der var i 1990, og så kan man se, hvordan det skal falde, og man kan se rigtig mange beslutninger, der er truffet. De rækker ikke så langt ud, at det ligesom har en stor effekt efter 2030, så der skal jo træffes nogle beslutninger for at gøre endnu mere. Men det her, det er det, der kaldes business as usual, den her sorte linje, så det handler jo om, hvad skal man sige, hvis man fortsætter med at udskifte oliefyr og gasfyr i den samme takt, som man har gjort indtil nu, og det har jo ikke været så hurtigt, som man måske kan håbe, at det bliver fremadrettet. Så det er lige en anden måde at vise det på. Det er vores konsulenter, der har regnet på, hvad skal man sige, hvor kommer det CO2 fra, som er i de forskellige årstal der, og man kan se, at det blå her, det er energi, altså det er el og varme, og der kan man se, at når man regner på det, så vil det falde rigtig meget her frem mod 2030. Man kan se, at det orange, det er transporten. Der sker ikke så meget. Men fremadrettet skal der så ske rigtig meget med transporten, fordi at det er jo det, der ligger med, at man får nogle flere elbiler. Og de øvrige sektorer, det er jo noget med landbrug og spildevand og sådan noget. Det fylder heller ikke så meget videre. Det kommer til at falde lidt, men det er ikke det, der ligesom giver det store ryk, kan man sige. Så viser jeg lige den her... hvad skal man kalde det her cirkeldiagram, hvor man kan se det delt op på en anden måde. Man kan se, at borgerne står for cirka en tredjedel af CO2-udledning i regnskabet. Virksomhederne for cirka en tredjedel. Transporten for cirka en fjerdedel. Og så er der lidt andet med noget kemiske processer i industrien. Og så kan man se, at kommunen står for de 2,4%. Altså kommunens egen drift. Og det viser jo også noget med, at det er jo super vigtigt, hvad I gør derude. Fordi at I har jo... meget mere, hvad skal man sige, indflydelse, eller meget mere, I kan gøre noget ved, end kommunens egen drift har. Og det, man også kan se, det er, at naturgas står jo for en stor bid af lavkagen, cirka halvdelen af det, som borgerne ligesom udleder af CO2, og fjernvarmen står for en mindre del, og det bliver jo grønnere og grønnere efterhånden. Så har vi udvalgt nogle temaer til vores klimaplan. Transport, bygninger, det er så det, vi især skal snakke om i aften. Det er både det her med bæredygtigt byggeri, det er noget med at få grøn fjernvarme, overskudsvarme og få isoleret boligerne, sådan at man ikke skal bruge så meget varme. Så der er elforbrug, cirkulær økonomi, mad og madspild og klimatilpasning. Det er ligesom de temaer, kommunalbestyrelsen har valgt ud, at der skal arbejdes med. Kommer jeg lige tilbage til den her, det er jo bare for lige sådan at vise, at altså, hvis man kan få skiftet naturgasfyrene ud, så har man altså mere end klaret den udfordring, der var frem mod 2030 i forhold til at få det til at falde, kan man sige, vores CO2-udledning samlet set her i Hvidovre Kommune. Så det er noget af det, vi vil arbejde med fra kommunens side, det er det her med at få mere grøn fjernvarme, det vil vi fremme. Og det skyldes blandt andet, at der er det, der hedder tæt lav bebyggelse i Hvidovre, som er rigtig godt i forhold til kollektiv forsyning. Man kunne jo også sige, at det var godt at få nogle varmepumper, og det vi bare hører fra både nabokommunerne, men hvad vi faktisk også oplever selv nu, det er, at der kommer klager fra nogle af naboerne til naboer til varmepumper, fordi der kommer noget støj. Og man kan sige, når man ligger så tæt på hinanden, som husene gør, så giver det god mening at have kollektiv forsyning, så kan man ligesom udligne, hvor meget varme man bruger. Vi arbejder også for at få noget lavtemperatur fjernvarme, sådan så at man ikke har så stort varmetab, sådan så vi kan bruge den overskudsvarme, der jo er fra for eksempel alle de virksomheder, der er i Hvidovre.
Vi arbejder for at få isoleret bygningerne, sådan så varmeforbruget ikke er så stort, og sådan så det bliver lettere at holde varmen med den der lavtemperatur fjernvarme, som er fremtidens fjernvarme. Og sidst men ikke mindst, så arbejder vi med energifællesskaber, altså borgere, der både producerer energi og forbruger energi. Og der er et demonstrationsprojekt i Avedøre Green City, altså ude i Avedøre Stationsby, hvor at, man kan sige, hvor man prøver både at producere varme og, eller producere strøm, og fjernvarme kan også aftage noget varme fra nogle særlige solceller, der skal sættes op derude og den slags. Og så har jeg lige lovet min kollega, det er den sidste, jeg skal nok skynde mig, men min kollega er, der arbejder med jordforurening, der har jeg lovet, jeg vil lige sige til dem, eller sige til jer, hvis I har et oliefyr, og I skal nedlægge det, hvad skal I så gøre med olietanken? Og det er ikke så svært, den skal tømmes for olie og blændes af. Og så skal man anmelde det til Hvidovre Kommune. Hov, upsie, nu skal jeg lige tilbage igen. Kan jeg komme tilbage? Det kan jeg ikke. Jeg skal lige ind igen her. Olieforureningen dækkes. Hvis der er noget olieforurening, så er der en forsikring, der dækker det. Og den gælder indtil 6 måneder efter, man har holdt op med at bruge sin tank. Så derfor er det en god idé at grave olietanken op og undersøge jordprøver for at se, om der er noget olieforurening. Det er især også, når man skal sælge sit hus, vil der blive spurgt en hel del til, om man har styr på det. Og så skal man gå ind på Hvidovre Kommunes hjemmeside, søge på erklæring om olietank, så kan man gå ind der og taste det. Det er et spørgeskema, der kommer op, hvor man skal skrive navn og adresse og den slags. Så kan vi nemlig få det rigtigt ind i systemet. Tak. Det var det. Det var smukt, Charlotte. Så er vi i gang. Og jeg vil godt lige sige, at måske skulle vi lige tage det praktiske bare lige en gang til, fordi nu har vi lige passeret, vi nærmer os 190 deltagere, og derfor tager vi den lige en gang til. Der er kommet flere til, og det er jo dejligt med så mange mennesker. Spørgsmål, det foregår i chatten. Og til dem, der måtte være i tvivl, så er der nede i bunden af jeres skærm sådan en lille chat-knap eller chat-ikon. Det trykker I på, og nede i bunden, så kommer der et chat-vindue til syne over til højre. Og så nede i bunden af det, der står der type message here. Og der er skriv besked her. Og så skriver I jeres spørgsmål, eller jeres kommentar, eller hvad det måtte være. Og så trykker I enter, eller skift linje, og så kan vi se det. Og det er den måde, vi tager spørgsmålene på. Og der er allerede nogen, altså, og det kan jeg godt forstå, det kan også være lidt, hvordan er det, det foregår. Men deltagerne, altså videre borgerne, de gode videre borgere, I har ikke mulighed for at bruge hverken kamera eller mikrofon. Det vil sige, at den eneste måde, I kan komme i kontakt med os på, det er ved at bruge chatten. Så det håber jeg, I vil gøre. Og så er den, som I lige får igen at sige, altså i og med, at vi er så mange mennesker, så holder vi selvfølgelig øje med spørgsmålene og tager så mange, vi kan. Men til sidst, så har vi også en slide med nogle mailadresser på, så hvis man sidder og brænder inde med noget, så kan vi selvfølgelig klare det over mail efterfølgende. Men nu kan vi heller ikke trække længere. Nu har vi fået en lille indledning fra Charlotte om Hvidovre Kommunes klimaplan. Så tænker jeg, at vi giver bolden videre til Amro og lidt om lidt fra Spar Energi. Værsgo til dig, Amro. Smukt. Tak skal du have, Christian. Mit navn er Amro, og jeg er kollega til Christian og kommer også fra Spar Energi, som er, kan man sige, det team under Energistyrelsen, som har direkte kontakt med borgerne. Så skulle I have nogle spørgsmål til, hvordan man kan spare på varmeregningen, hvordan man kan spare på elregningen, så typisk også I får fat i. Men dagsordenen i dag, det er, at jeg først og fremmest vil tale om varmebehovet, altså hvad er det, der definerer jeres varmebehov. Derefter skal vi tale om energirenovering, altså det her med at sænke varmebehovet. Så vil jeg komme lidt ind på varmepumper, kun en smule. I dag er det primære fokus på fjernvarmen. Så skal vi tale generelt om tilskudsmuligheder og noget information om bygningspuljen særskilt. Det er sådan, at man godt kan søge tilskud fra bygningspuljen til blandt andet energirenoverende bolig. Men lad os starte fra den ende af. Jeres varmeforbrug, det afhænger jo af flere forskellige parametre. Og den vigtigste parameter, det er husets tilstand. Altså det vil sige, hvor godt er hus egentlig isoleret? Der snakker jeg om jeres ydervægge, loft, tag, jeres vinduer, er det nyere vinduer eller er det ældre vinduer, vi har at gøre med. Det er altså noget, der definerer, hvor nemt varmen har ved at slippe ud af huset, og dermed øge jeres varmeregning, fordi der ligesom skal opvarmes noget mere. Så er der så vinduets størrelse. Hvis I for eksempel har et stort sydvendt vinduesparti, så kan man forestille sig, at der vil komme meget sol ind, og solarindstråling, det betyder gratis varme for jer.
simpelthen gratis opvarmning af jeres hus. Det påvirker selvfølgelig også jeres varmeregning. Så har jeg så opvarmningsformen. Og jeg kunne forestille mig, at dem, der deltager på det her borgermøde i dag, de sandsynligvis har naturgasfyr, men der må nok være enkelte, der har oliefyr. Og der taler man så om effektiviteten på opvarmningsformer. Det er så, når oliefyr har en noget lavere effektivitet sammen med naturgasfyr, hvilket så vil sige, at varmeregningen som regel større fra oliefyr sammenlignet med gasfyr. Så det betyder også noget, hvilket anlæg vi har, og hvilket drivmiddel der er i, eller opvarmningsmiddel der er i. Og så er så også jeres indstillinger på varmeanlæg. Det er sådan, at man ser faktisk ofte, at fremlystemperaturen, altså den temperatur, som man varmer vandet i radiatorerne eller gulvvarmen op med, er for høj i forhold til, hvad der egentlig er behov for. Så man skal overveje lige prøve at skrue lidt ned for fremlystemperaturen, og se om man ikke kan holde varme i boligen, uden at gå ned på komforten. Og så kan man spare lidt på regningen også. Så er der også jeres vaner, og hvad I kan lide. Nogle kan godt lide at bo i et køligt hjem. Nogle kan lide det lidt mere lunt. Det betyder selvfølgelig også noget. Og så også antallet af beboere, og hvor gamle de er, de her beboere i huset. Har man at gøre med unge teenager, så tager det sandsynligvis et noget længere og varmere bad end gennemsnittet. Det afspejler sig så selvfølgelig også i jeres varmeregning. Og sidst men ikke mindst, vejret. Har vi en mild vinter, så har vi nok en noget lavere regning sammenlignet med en kold vinter. Hvis de så dykker ned i husets tilstand, altså det øverste punkt, så er der jo det er nok den, der betyder mest, når vi snakker jeres varmeforbrug. Og derfor er det også den, vi dykker ned i. Men så er der ligesom flere ting, man kan gøre for at sænke varmebehovet. Først og fremmest kan man kigge på isoleringen. Altså jeres hus består jo af en skal, men i virkeligheden så ligger der nok noget isoleringsmateriale af en art inde i for eksempel jeres ydervægge, eller terrændæk, eller loftet for eksempel, altså på taget. Det kan ligge forskellige steder, det kan have forskellige tykkelser, det kan være forskellige materialer, men det er altså noget, der er med til at holde på varme i huset. Og her har vi en række eksempler. Der har vi et eksempel på et eksempel med et hus. Det er fra 1975. Det er olieopvarmet, 140 kvadratmeter. Og der har vi så regnet på, jamen, hvor meget kan man forvente at spare ved forskellige energitiltag, altså energirenoveringstiltag i huset. Det første eksempel, det er, hvis nu man har en massiv mur, og den er fuldstændig uisoleret, og man så isolerer den med 200 mm isolering, så kan man forvente at spare sig på noget, der ligner 6.000 kroner. Det er bare lige vigtigt at sige, at de her beregninger, de ikke stemmer ikke nødvendigvis præcis ens med hvad man kan forvente i jeres bolig. Altså, der kan godt være en variation mellem, hvad der sker i virkeligheden, og hvad der er den teoretiske beregning. Det er, at der er masser af faktorer, der spiller ind der. Men det er kun for at give en indikation på, hvad man nogenlunde kan forvente. Tager jeg for eksempel loftet herhenne, og hvis man antager, at man allerede har 100 mm isolering, altså ca. 10 cm, og tilføjer yderligere 200 mm isolering, så kan man forvente at bespare sig på ca. 1.000 kr. Om året. Og så er det sidste tiltag her. Og det er det her med terrændæk. Det er sådan, at det oftest ikke kan betale sig at gå hen og rive gulvet op og komme ind under betonen og få isoleret, simpelthen fordi det er en for dyr investering, derfor vil tilbagebetalingstiden være for stor, altså for lang, hvis at man vælger at isolere terrændækket. Men der er så selvfølgelig også et komfortmæssigt spørgsmål ind over det. Det vil sige, hvis nu man har tænkt sig at skifte gulvet, så kan man lige så godt kom hele vejen ned, måske få etableret noget gulvvarme, som jo er rigtig energieffektivt, og også dejligt komfortabelt, og få isoleret samtidig. Så det er også bare det her med, at når man skal renovere boligen, så det er en god idé at indtænke energitiltag, når nu man alligevel er i gang. Det er ligesom pointen i det. Så er der vinduerne. Og i det her eksempel, der har vi at gøre med 14 kvadratmeter vinduer. Man ønsker at udskifte 14 kvadratmeter vinduer til energiklasse 2 vinduer. Energiklasse 2 vinduer er de vinduer, der er bedst til at isolere. Det vil sige, det er dem, der er bedst til at holde på varmen. Så hvis nu vi antager, at man udskifter 14 kvadratmeter et lags glas med 14 kvadratmeter energiklasse 2 vinduer, så kan man forvente, at man sparer sig på lidt over 5.500 kroner om året. Kommer man fx fra 2-dages termovinduer, som isolerer bedre end et lags glas, så vil besparelsen være mindre, men stadig væsentlig, altså lidt over 3.000 kroner. Det, der er interessant i de her eksempler, det er, at hvis man sammenligner det med forsatsvinduer, altså hvor man ligesom bare smider en ekstra rode op, så vil besparelsen faktisk ikke være særlig meget lavere om året.
Og det betyder også bare, at vi i det hele taget skal udfordre den her mentalitet med, altså brug og smid kultur. Altså, vi har i Danmark faktisk nogle vinduer, der er lavet af rigtig godt træ. Det vil sige, ofte så er det egentlig ikke træet på vinduerne, altså rammerne, der fejler noget. Det er nok bare selve roen, der ikke er god til at holde på varme længere. Så derfor skal man overveje, om man egentlig skal indtænke andre løsninger, frem for bare at udskifte hele vinduet. Så det er derfor, jeg har det eksempel med. Men det hele taget, skulle være interesseret i at læse mere om forskellige tiltag, hvor meget I kan spare, så kan I gå ind på vores beregner. Det er vores energiløsningsberegner, hvor I kan taste, hvad I har af gulvtyper og isolering på nuværende tidspunkt, hvor meget I ønsker at isolere med, om I har gulvvarme eller ej, og hvilken varmetype I har, og jeres areal på boligen. Og så kan I få sådan et eksempel på, hvor meget I kan forvente at spare ved de forskellige tiltag. Det er en god pointe, Amro, det der, fordi der bliver allerede spurgt til det her med, at vi bruger jo rigtig meget det her med oliehuse. Men her kan man jo så gå ind og vælge at sige, at man har naturgas, og så kan man sådan set få de der beregninger, som kan være en vejledning i hvert fald til at komme videre. Yes. Ja. Yes. Så har vi lidt om varmepumper. Og der findes ligesom to forskellige teknologier inden for varmepumper. Vi kommer til at dykke alt for meget ned i det, og det gør vi egentlig ikke af en særlig grund. Det er sådan, at fra Energistyrelsens side af, så har man den holdning, at man ønsker at udbrede fjernvarme og varmepumper. Fjernvarme ser man gerne blive udbredt i tætbebyggede områder, inde i byerne, ude i åbent land, der forventer man, at det er varmepumperne, der skal udbredes. Nu skal jeg så ikke tale på vegne af Hvidovre Kommune, men jeg er jo klar over, at Hvidovre Kommune selvfølgelig også ønsker at udvide fjernvarmeområderne, og derfor er det også det, der vil være fokus på i dag. Men alligevel vil jeg gerne lige fortælle lidt om varmepumpeteknologien. Det er sådan, at der findes to forskellige typer varmepumper. Der er jordvarme, det man også kalder jord-til-vand varmepumper, og så luft-til-vand varmepumper. Det er begge to meget effektive varmeteknologier, men de fungerer egentlig på to forskellige måder, når man kigger på uddelen. Hvis man kigger på jordvarmeanlægget, så installerer man jordslanger under græsplænen, så man graver ligesom græsplænen op, så man nogle jordslanger under, og fylder så jord på igen. Det vil sige, at man kan faktisk ikke se jordvarmeanlægget udefra, altså udenfor. Hvor mod luft-til-vand-varmepumpen, der smider sig så en boks op, så en kasse, en lidt større kasse, som så trækker luft ind, og i det, den suger luften ind, så trækker den energien ud af luften, og sender det ind til den her inderdel, vi ser herinde på slideshowet. Med jordvarmeanlægget, så trækker man så i stedet for at man trækker energien ud af luften, så trækker man energien ud af jorden, og sender det ind til inderdelen. Men som sagt, effektive varmekilder, de er også billige i drift. Ulemperne ved det, det er for det første den store investering. Det koster noget. Det koster et sted mellem en 90, 100 og helt op til 150.000 kroner, alt efter teknologi. Det vil være en større investering. Der er også noget omkring, når man snakker luft til vand varmepumper, at de kan støje. Så derfor så skal man ikke placere dem ved siden af sit eget soveværelsesvindue, og ikke for den sags skyld naboens soveværelsesvindue. Så det vigtige er ligesom at bare indtænke, at man skal tage hensyn til både sig selv og naboerne, når man installerer sig ind der. Jordvarmeanlægget ligger til gengæld, der er ikke nogen lyd derfra. Det ligger under jorden, så skal man ikke bekymre sig om. Og Amor, der er bare lidt, der er en kvik videre borger, der siger, at vi har jo glemt en varmepumpetype, Amor. Ja, det har vi. Eller, kan ja, ikke bare lige jeg sige, glemt, men, men det er jo men de her luft til luft varmepumpen. Ja. Ja, altså luft til luft varmepumpen vil ikke være en direkte erstatning til jeres gasfyr, som for eksempel opvarmer jeres radiatorer og jeres brusvand. Det der ved luft til luft varmepumpen, det er, at den trækker energien ud af luften, ligesom luft til vand varmepumpen, men så puster den faktisk bare varm luft, eller kold for den sags skyld, den kan godt fungere som aircondition i jeres bolig. Så det er det, som luft til luft varmepumpe kan. Den kan ikke opvarme jeres brusvand, den opvarmer ikke jeres radiatorer, den puster bare varm luft ind. Det fungerer super godt i sommerhuse. Det fungerer også rigtig godt i store stuer, som ikke har radiatorer eller gulvvarme. Der kunne man godt anbefale en luft-til-luft varmepumpe. Ja. Men som regel, altså, det er næsten i enfamilieshus eller i helårsbeboelse, er det næsten altid en supplerende varmekilde, kan man sige. Ja, ja. Godt. Ja, men lad os bare rulle videre om. Mm. Og jeg kan se bare lige for, altså gode spørgsmål til fjernvarme allerede. Vi skal nok komme tilbage til det. Vi samler sammen. Tålmodighed. Vi skal nok komme tilbage til alle fjernvarmespørgsmålene. Yes. Så er der så skrotningsordningen.
Og skrotningsordningen, den vil være ret interessant, eller jeg kan lige starte med at forklare princippet bag. Altså det fungerer egentlig ved, at man leaser en varmepumpe. Så frem for at man køber en varmepumpe, leaser man den. Fordelen ved at lease en varmepumpe, altså en varmepumpe på abonnement, det er, at du slipper fra for vedligeholdelse. Du ejer faktisk ikke varmepumpen. Det vil sige, at skulle du gå noget gennem varmepumpen, så er det ikke dig, der fakturerer for det. Det gør varmepumpeudbyderen. De sørger for driften af den, og du skal egentlig bare tænke på at betale din elregning og abonnementsprisen. Hvad prisen og vilkårene er, varierer fra udbyder til udbyder, så der anbefaler vi, at man kontakter udbyderen. Det vil i jeres tilfælde egentlig være en super fin løsning, en midlertidig løsning, som altså mellem nu så lige et spørgsmål her tidligere om, at der kom fjernvarme i 2027, så kunne man så en periode for eksempel installere en varmepumpe på abonnement, indtil at fjernvarme kom ud til jeres område. Det kunne være en mulighed i hvert fald, hvis man ikke kan holde liv i gasfyret eller oliefyret for den sags skyld. Og så er der fjernvarme. Jeg skal ikke snakke for meget om den, men bare lige kort om fjernvarme. Det er, at i stedet for at varme bliver produceret i jeres bolig, ligesom varmepumpen gør, eller ligesom naturgasfyret gør, eller oliefyret, så bliver varme produceret et andet sted, ergo navnet fjern. Så varme bliver produceret på et kraftvarmeværk eller fjernvarmeværk, og så bliver det varme vand sendt ud til jer. Så det er ligesom princippet bag fjernvarme. Det betyder så også, at I ikke behøver at have sådan et kæmpe gasfyr stående i jeres, ikke kæmpe, men et større gasfyr stående i jeres bryggers, der kan I så have sådan en noget mindre unit stående. Og ja, det vil være nemt at skifte fra oliefyr eller naturgasfyr til fjernvarme, i hvert fald i de fleste tilfælde. Og vil ofte så også være det billigste valg i længden. Så er der så det her med tilskud, fradrag og afgifter. Der er jo nogle forskellige muligheder for at få tilskud, fradrag og afgiftsreduktioner. hedder det i virkeligheden. Der er først og fremmest bygningspuljen. Det er egentlig også den, vi kommer til at dykke ned, lidt ned i dag. Men bygningspuljen kan I bruge til at få tilskud, altså fra Energistyrelsen til at energirenovere jeres bolig. Det kunne fx være, hvis nu I gerne ville udskifte jeres vinduer, som jeg viste før, hvis I ville isolere jeres ydervægge eller jeres tag, så ville I kunne få tilskud fra bygningspuljen. Man kan også godt få tilskud fra bygningspuljen til varmepumper, men det er sådan, at på det tidspunkt, at et projektforslag i jeres område bliver vedtaget, så vil retten til at få tilskud til varmepumper frafalde. I vil dog stadig kunne få tilskud fra bygningspuljen til at energirenovere boligen, altså isolere den eller udskifte vinduer osv. Så er der skrotningsordningen. Det var den, jeg nævnte før. Det er det her varmepumpe på abonnement. En super midlertidig løsning også for jer, som har et gasfyr, som er ved at stå af. Så er der håndværkerfradraget. Jeg kommer lidt ind på det her lige om lidt. Men det er, man kan ikke både få håndværkerfradrag og tilskud fra bygningspuljen til et eller samme projekt, men ideen er, at man kan få tilskud til at energirenovere, eller ikke tilskud, men fradrag til at energirenovere boligen. Så afkoblingsordningen. Afkoblingsordningen vil være rigtig relevant for mange af jer med gasfyr. Det er sådan, at med afkoblingsordningen, så bliver man simpelthen fritaget fra det her gebyr, der er ved at afkoble sig fra gasnettet. Det er sådan, at man betaler normalt 8.000 kroner til Evida for at afkoble sig fra gasnettet. Det vil så være gratis, så længe puljen er åben, og det er den stadig. Og sidst men ikke mindst, hvis nu, at man har en varmepumpe, eller ønsker at få installeret en varmepumpe, så vil man kunne få rabat på sin elafgift. Men det er ikke noget, vi vil komme så meget ind på i dag. Hvis vi bare lige kort kommer ind på håndværkerfradraget. Så er det sådan, ja, lige den sidste måneds tid endnu, så vil man kunne få et fradrag på op til 25.000 kroner per person i 2021. Det var 12.500 sidste år, så det vil sige, at det er meget højere, end det plejer at være, og det er det på grund af corona. Vi ved dog ikke, om det her fradrag fortsætter 2022. Det ved vi egentlig først, når finansårsforhandlingerne er færdige. Så indtil da kan vi ikke sige noget om det. Man kan få fradrag for de samme projekter, som man kan fra bygningspuljen, når vi snakker energirenovering, men derudover kan man også godt få fradrag for andre ting, end det man kan få i bygningspuljen. For eksempel, hvis man ønsker at udskifte sin terrassedør, så kan man få et fradrag for det. Ønsker man humusisolere, eller få solceller, eller skrotte sin brændeovn, så er der også noget, man kan få fradrag for gennem håndværkerfradraget. Yes, bare lige hurtigt. Yes. Det er bare lige, jamen det er ikke fordi, altså det, der bliver spurgt til det her med afkoblingsordningen. Og pointen er, at det er jo Evida,
der administrerer den. Så hvis man gerne vil vide noget om detaljerne omkring denne her afkoblingsordning, så skal man ind på evita.dk, og der kan man læse alt om, hvordan denne her afkoblingsordning hænger sammen, og hvad der er med i pakken, om man så må sige. Så det kan man læse på evita.dk. Yes. Ja, amor, og så bliver der spurgt til bygningspuljen selvfølgelig. Den kommer vi til, så lad os bare hoppe videre. Bare lige en lille ting til afkoblingsordningen. Det handler om, man skal egentlig ikke ansøge om at få en gebyrfritagelse fra afkoblingsordningen. Det foregår automatisk ved, at man melder sig ud. Altså når man indmelder, at man gerne vil afkoble sig fra gasnettet, så vil det automatisk blive fratrukket prisen. Altså den her gebyr på 8.000. Hvor meget kan man så få? Her har vi bare en række standardeksempler ved et 140 kvadratmeter hus. Og tonfingerreglen er, du kan få... Nu er vi gået i gang med bygningspuljen. Bare lige beklager. Altså, ja. Godt. Bare lige, ja. Nu drejer så er det lige klart og tydeligt. Det her er bygningspuljen, vi taler om fra nu af, og sådan lidt, ja, rimelig meget resten af tiden nu. Og her snakker vi om, hvor meget kan man egentlig få ved at søge tilskud igennem bygningspuljen. Og der hedder tommefingerreglen, at man kan få 15% af markedsværdien i tilskud. Det vil sige, hvis nu vi har at gøre med vinduer, og vi antager, at man ønsker at udskifte vinduerne på en 140 kvadratmeter bolig, så kan man få det at svare til ca. 27.500 kroner i tilskud, og det vil sige, at det er et skattefrit beløb, man får. Så det er egentlig en meget god måde at huske på, at det er bare 15% af investeringsbeløbet. Og tilskud dækker både udgifter til vinduerne for eksempel, eller altså til materialer i det hele taget, og det dækker også udgifter til arbejdsløn. Så det er den samlede regning, man ligesom tager udgangspunkt i, når man beregner tilskudsbeløbet. Vi vil anbefale, at I tjekker tilskudsberegneren ud, hvis I går ind på sparenergi.dk/tilskudsberegner eller bare tilskud, så vil I kunne finde den her beregner, hvor I kan taste jeres postnummer ind, jeres vejnavn og jeres husnummer, så klikker på beregn tilskud, og så kan I faktisk se, en lang liste med forskellige tiltag, der kan sætte flueben med de tiltag, I ønsker at udføre, og så kan I se, hvor meget I kan få i tilskud, og hvor stor en ordentlig besparelse I kan forvente ved at udføre energirenoveringstiltaget. Det skal lige siges, det kommer faktisk ind på her, der er nogle ting, man skal vide, når man skal søge det her tilskud fra bygningspuljen. For det første, så skal man søge tilskuddet, før at man går i gang med projektet. Det vil sige, at man egentlig skal søge tilskuddet og få et tilsagn, inden man går hen og køber vinduerne for eksempel, eller inden man går hen og køber noget materiale, også inden man egentlig laver en bindende aftale med håndværkeren. Man skal have det her tilsagn i hus først, det er kravet. Man er velkommen til at få så mange tilbud, man vil. Det anbefaler vi egentlig også, så man kender omfanget af det projekt, man skal i gang med, men man skal ikke underskrive nogle kontrakt, eller gå i gang med at købe materialer, før man har fået tilsagn. Så nogle krav til energimærket. For at man kan få tilskud, altså for at man er berettiget til at få tilskud fra bygningspuljen, så skal man have et energimærke, der er mellem E og G, det vil sige E, F eller G. Har man et energimærke, der er bedre end E, altså D og derunder, så vil man ikke kunne få tilskud fra bygningspuljen. Så skal bygningen også være energimærket fra efter 1. oktober 2012. Det krav vil så ikke gælde, hvis man bare skulle have varmepumpe, så vil der ikke være et krav om, at man havde energimærke. Hvem skal så udføre tiltaget? Hvis at man ønsker at få en varmepumpe, og man ønsker tilskud fra bygningspuljen, så skal man bruge en VE-godkendt installatør. VE, det står for vedvarende energi. Det er en installatør, som er uddannet gennem Energistyrelsen til at installere og rådgive omkring vedvarende energianlæg, som for eksempel varmepumper. Og ved energirenovering, så skal det være en håndværker med et CVR-nummer, som udfører arbejdet. Så det vil egentlig sige, at man må ikke selv udføre projekterne. Det skal alt sammen udføres af en professionel. Tilskuddet, det kan søges inde på sparenergi.dk/tilskud. Lige Amor, inden du løber videre, der er bare lige et spørgsmål til det her med i rundetal. Hvad koster det at få lavet et energimærke? Det koster stadig en 5-6-7.000 kroner. Det er der omkring, vi er. Ja, nemlig. Godt. På nuværende tidspunkt, så er tilskudspuljen ikke åben.
Den åbner igen i første kvartal næste år, forventer vi. Så indtil da, så er den ikke åben. Men der er ting, man kan forberede allerede nu. Først og fremmest, find ud af, hvad du skal søge tilskud til. Det vil sige, gå ud, få nogle tilbud, og se, hvad er det, du egentlig skal i gang med, hvad omfanget af arbejdet kan betale sig, det du skal udføre. Og udover at betale sig, vil det også give en komfortværdi. Det er selvfølgelig også noget, der betyder noget i alt det her. Så nummer to, tjek jeres BBR-oplysninger. I sidste ende, så er det jer, der har pligt til at sørge for BBR korrekt. Så hvis I går ind på bbr.dk, logger ind med NemID, så kan I se jeres BBR-oplysninger. Skulle der være noget, der ikke stemmer overens, så kan I altid rette i BBR. Hvis I ikke selv kan finde ud af at gøre det på hjemmesiden, så er I velkommen til også at kontakte kommunen. De har typisk en afdeling, som tager imod henvendelser omkring BBR, og som kan hjælpe på vejen. Og Charlotte nikker. Det er jo godt. Godt. Yes. Ja, jeg kan ikke lige se Charlotte. Man kan skrive til bbrbolig@hvidovre.dk. Det tror jeg, Charlotte lige skriver ud i chatten. Det er jeg sikker på. Tak, Charlotte. Så er der nummer tre. Skaf bevis på ejerskab af boligen. Det vil sige, hvis I går ind på tinglysning.dk, logger ind med NemID, så kan I downloade en tingbogsattest. Det er en attest, som beviser, at det er jer, der ejer boligen. Den skal I også vedhæfte til ansøgningen. Og sidst men ikke mindst, har jeres energimærke klart. Så hvis I skal energirenovere boligen, så skal I have et energimærke. Det skal være fra efter 1. oktober 2012. Det skal være mellem E, F eller G. Og hvordan søger man så? Jo, puljen åbner jo næste år, og det hele foregår digitalt. Det foregår faktisk igennem sparenergi.dk/tilskud. Den dag, at puljen åbner, vil der være sådan et link, hvor der står ansøgningsportal. Den kan man klikke på, og så kan man komme videre til ansøgningsportalen og ansøge om tilskuddet. Det er sådan, at når man så, altså, hvis man, jeg vil gerne lige forklare, hvordan det fungerer i praksis. Det er sådan, at du forbereder dig, inden at puljen åbner. Når bygningspuljen åbner, så ansøger du, så afventer du tilsagnet. Når du har fået det, så går du i gang med at udføre arbejdet. Når du har udført arbejdet, betaler du regningen. Når regningen er betalt, sender du videre til Energistyrelsen, og så udbetaler pengene derefter. De penge, som du allerede i forvejen har fået tilsagn til. Stil til processen i det her. Og der er en længere sagsbehandlingstid. Så man kan ikke forvente, at puljen åbner i januar, og pengene står på kontoen i februar. Det vil de ikke gøre. Der er sagsbehandlingstid på op til 6 måneder, når man anmoder om udbetaling af pengene. Så man skal selv lægge ud, og det skal man budgettere. Og mange af de ting, jeg egentlig kommer ind på i dag, det er noget, man kan finde ind på sparenergi.dk/tilskud. Det er sådan, vi har sådan en 5-trins guide, som vi kan se herhenne. Princippet er, at du kan klikke dig igennem hver trin, og så vil der være en række spørgsmål, sådan nogle typiske spørgsmål. Hvis man klikker på dem, så får man ligesom et afsnit ud, og der kan man så læse og få besvaret sine spørgsmål. Der vil det også her, I finder ansøgervejledning, altså en vejledning til, hvordan man ansøger. Så I kan blive klædt rigtig godt på til at søge om tilskud fra bygningspuljen til at give renovering af jeres bolig. Tak, Darmo. Der er lige et par små ting. Lad os tage dem. Jamen, for det første, det her med, kan man få tilskud til at få lavet sådan en energimærke? Det kan man godt. Der er dog en række ting, et forbehold, man skal være opmærksom på. Det er sådan, at hvis man skal have ret til at få tilskud til et energimærke, så skal det beløb, som man søger tilskud til, være under 20.000 kroner. Det vil sige, at hvis du ønsker at udføre et energirenoveringsprojekt, så skal det tilskudsbeløb, du får for energirenoveringsprojektet, være under 20.000 kroner. Er det, så er du berettiget til at få tilskud til energimærket. Og tilskud ligger et sted mellem 1.000 til 3.000 kroner, alt efter størrelsen på dit projekt. Så jo større projekt du laver, jo lavere er tilskud til energimærket. Det er sådan, det ser ud. Right. Godt. Og så er der selvfølgelig også det her med, der er selvfølgelig også gode Hvidovre-borgere, der har hørt lidt om de digitale vanskeligheder, der var i forbindelse med sidste puljeåbning og forrige igen. Og det må vi jo tage på vores kappe. Det er jo selvfølgelig ikke godt nok. Og det bliver der jo naturligvis kigget på. Og der er jo nogen, der er interesseret i, at det foregår på den måde. Så altså, man kan være rolig, og jeg ved godt, det har vi sagt før, men der bliver naturligvis gjort alt, hvad man kan, og der er ikke nogen, der har nogen som helst interesse i, at det ikke fungerer ordentligt. Så altså, ja, det er det bedste, vi kan sige lige nu. Alle gør alt, hvad de kan for at sikre en ordentlig afvikling. Det er selvfølgelig helt sikkert. Ja, Amro, skal vi lige have det sidste med? Yes.
så er der mulighed for at få uvildig rådgivning. Det er sådan, at I først og fremmest kan ringe, skrive og spørge på deres telefonnummer. Hvis I ringer til deres nummer, så får I fat i enten mig eller nogle af mine kollegaer, som kan give jer noget gratis rådgivning. Og det er så indledende rådgivning. Vi rådgiver kun omkring det, som vi hører fra jer af. Altså, vi kommer ikke ud til jeres bolig fysisk og kigger på den. Men det, I fortæller os, det kan vi godt rådgive omkring og hjælpe på vejen med. Vil I gerne have en mere dybdegående rådgivning, så kan I få fat i energikonsulenten, som udfører energimærket, altså lave energimærket for jer. De kan også komme nogle anbefalinger til, hvad det er, I skal udføre af tiltag for at minimere jeres varmeregning. Og så sidst men ikke mindst, bedre boligrådgiver, det er den rådgiver, som laver en fuldstændig beskrivelse af, hvor I skal starte fra med energirenoveringen, og hvor I skal slutte hen, så det laver ligesom en hel rapport til jer. Det vil selvfølgelig også koste. Altså så energimærkningskonsulenten og bedre boligrådgiveren koster penge, det gør Spar Energi ikke. Og ja, med det, så vil jeg gerne sige, ring. I kan også skrive på vores mail. Vi plejer som regel at svare inden for 24 timer. Og ellers skal I også tilmelde jer Spar Energis nyhedsmail. Hvis I gør det, så får I et mail fra os af, så snart at vi ved noget mere om for eksempel bygningspuljen, altså hvornår den åbner, når datoen bliver udmeldt, får I selvfølgelig også noget videre omkring det. Og hvis I gerne vil have nogle forslag til, hvordan I kan spare på elregning eller varmeregning, så er der også den vej igennem. Godt tak, Amor, og det, altså det der med nyhedsbrevet, det vil jeg også godt lige gentage, fordi det er altså en vældig god kilde, både til at høre nyt om bygningspuljen, men selvfølgelig også til løbende at få viden og inspiration og idéer til, hvordan man kan energioptimere sin bolig, både i forhold til elforbrug og varme. Så det vil vi da klart anbefale. Men tak for gode spørgsmål. Nu tror jeg, at vi er ved at være klar til at høre om fjernvarme. Og derfor så ved jeg, at Erik han sidder klar med noget, som han gerne vil vise jer. Det sker nu. Ja. Værsgo til dig, Erik, og værsgo til dig, Lars. Ja, tak skal du have. Vi har delt vores indlæg op i to dele, tre dele faktisk, sådan at jeg kommer først, så kommer Lars, og så kommer jeg til sidst. Og vi skal fortælle jer noget om den fjernvarme, der er i Hvidovre allerede i dag, og som vi jo kan se af det her, den her forside, så arbejder vi på at gøre fjernvarmen grønnere, end den er i dag. Allerede i dag har vi jo en hulens masse energikilder, der går ind i fjernvarmen, og det gør, at man bliver ikke ramt af, at for eksempel gasprisen pludselig stiger, fordi vi har så mange energikilder at vælge imellem, at vi kan sige, at dem, vi bruger, det er dem, der er optimale i en given situation, så vi kan simpelthen føde ind i vores fjernvarmesystem med de bedste og de mest bæredygtige energikilder, og det er jo en fantastisk ressource at have i forbindelse med noget, der er så vigtigt som at opvarme en bolig. Vi har i mange år arbejdet med bæredygtighed i Hvidovre, og i øjeblikket arbejder vi med noget, der hedder Avedøre Green City, som er sådan et fyrtårnsprojekt i Hvidovre, hvor vi øver at have et værksted for, hvordan kan fjernvarme udvikle sig i et samarbejde med parcelhusejere, i samarbejde med boligforeninger, i samarbejde med virksomheder, og hvordan kan vi få integreret for eksempel solenergi i vores fjernvarmesystem i en højere grad, end vi har i dag. Så det er faktisk vores lokale bæredygtigheds- og miljø- og klimaværksted. Og det er jo selvfølgelig klart, at vi starter der, men vi breder alt det, vi kan ud over hele Hvidovre så hurtigt som muligt for at gøre os klar til de målsætninger, som Charlotte har beskrevet, og så vi kan opfylde alle de her statslige og skal vi sige, nærmest verdensomspændende krav til, hvordan vi opfører os i forhold til klimaet. Og så skal jeg helst komme videre her. Det gør jeg nu. Vores fjernvarmesystem i Hvidovre, det er jo meget lokalt. Vi får fra et overordnet system, hvor en masse kraftvarmeværker og forskellige andre kilder føder ind til vores fjernvarmenet. Men det, der er det helt centrale i vores system i Hvidovre, det er, at det er forbrugerejede fjernvarmeselskaber. Og det betyder, at man faktisk som varmeaftager og varmeforbruger, så kan man være med til at bestemme, hvad der skal foregå i fjernvarmeselskabet. Det kan være noget med, at man er med til at bestemme
prisen, varmeprisen for næste år. Man er med til at godkende regnskaber. Man er inde i den situation, hvor kan man vælge til en bestyrelse, som er det daglige apparat, eller det daglige forum, hvor man beskæftiger sig og træffer beslutninger omkring fjernvarme ting. Og det er selvfølgelig også sådan, at det er et godt gammelt andelsprincip, vi hylder i Hvidovre Fjernvarme. Så det er sådan, at man har generalforsamlinger eller repræsentantskaber, hvor alle kan deltage og være med til at træffe beslutninger. Vi er også i den situation, at fjernvarmen er jo ikke et profitforetagende. Det er et foretagende, hvor det skal hvile i sig selv, det vil sige indtægter og udgifter skal hvile i sig selv. Og der er der overdækning, som vi kalder det, eller overskud, som man almindeligvis vil sige, jamen så skal det tilbage til forbrugerne, enten det samme år, hvad det er forbrugt, eller det næstfølgende år, så vi holder priserne stabil i systemet. Og så er der også, sker der noget med en stikledning, ja, så hænger man altså ikke på den selv, så er det fællesskabet, der er med til at være sådan en form for hånd under ens involvering i fjernvarmenettet. Det er fællesskabet, der betaler, hvis det er sådan, at stikledningen, den for eksempel hul, eller hvad det nu kan være i en stikledning. Vi har i mange år kunne præsentere en meget stabil varmepris her i Hvidovre, og det skyldes selvfølgelig, fordi skyldes, at fjernvarmeselskaberne er veldrevne, og at der er truffet de rigtige langsigtede beslutninger i bestyrelsen og på generalforsamlingerne. Og jeg kan også sige, at for 2021, der vil man kunne se en lineær udvikling, og vi er lige i øjeblikket ved at lægge budget for 2022, og det ligner fuldstændig den lige linje, som vi kan se her. Der er ikke noget, der går op eller ned. Så man kan konstatere, at varmeprisen har været ekstremt stabil her i Hvidovre. Og det skyldes jo også, at bestyrelserne har lagt vægt på, at man skal sørge for at have en fornuftig og selvfølgelig også en bæredygtig fjernvarme her i Hvidovre. Vi har faktisk næsten 75% af husstandene i Hvidovre koblet på fjernvarme, så det er jo en ret stor del af borgerne, der allerede er på fjernvarme. Vi har beregnet en årlig varmepris, hvis man har et standardhus på 130 kvadratmeter, og man bruger 18,1 megawatt-time, det er sådan en standard eksempel fra Energistyrelsen, så er regningen i år på 14.129 kroner. Man regner med en levetid på sådan en fjernvarmeinstallation på 25 år. Det er det, der står her i energiteknologikataloget, som det hedder. Men vi har faktisk stadigvæk folk, der er sluttet på i 80'erne, som har deres gamle installation. Så man kan ikke sige, at det var kort eller længere tid, men det varierer simpelthen, hvor lang tid sådan en fjernvarmeinstallation den holder. Vi har en service hvert år. Det er på 456 kroner per år, men vi har også det, der hedder en fjernvarmeserviceordning, hvor man faktisk får en gratis service, der går på, at man får indreguleret sin fjernvarmeunit, og første år får man også mulighed for, at man får vurderet sit hus klimaskærm, og hvilke energisparetiltag man kan foretage i husene. Og så kommer man ellers, så kommer vi på besøg hver andet år, og den her ordning er gratis for dem, der ønsker at være med i ordningen. Og det skyldes, at bestyrelserne og generalforsamlingen har besluttet, at man skal sikre sig, at der er så en god afkøling i hele systemet, så det hele kører optimalt i vores fjernvarmenet. Hvis I ønsker at se mere om, hvordan jeres situation er, hvis I har gas eller olie, jamen så kan I gå ind på vores beregninger på forskellige prisindikationer, og der kan I så taste jeres tal ind og så se, om I sparer penge. Og det tror jeg, I gør de fleste af jer, hvis I går ind og beregner jeres varmeforbrug, og hvad det vil koste nu, og hvad det vil koste på fjernvarmen. Undskyld, Erik, må jeg ikke lige afbryde engang? Det er fordi, der bliver spurgt til det der med økonomien i fjernvarmen. Ja. Så der er en borger, der spørger om det her, men efterhånden, som der kommer flere og flere borgere på, burde prisen så strengt taget ikke falde? Eller hvordan? Det er jo hele tankegangen ved et andelsselskab, at jo flere vi er og puljer penge ind i systemet og forbruger i systemet, jo billigere bliver det for alle. Men i starten vil der jo selvfølgelig være, når man kommer der sig på, være nogle investeringsomkostninger, og de skal jo selvfølgelig tjenes hjem over nogle år. Men det er rigtigt, på længere sigt, så er det sådan, at fjernvarme har et jo flere, jo billigere princip. Det er rigtigt. Godt.
Ja, og der bliver spurgt til det her med, altså nu var Erik så venlig at pege på den her beregner, og det er jo simpelthen sådan et fint værktøj til at gå ind og prøve. Det er fordi, der bliver spurgt, hvad med mit hus? Altså hvis jeg nu har gas og nogle bestemte forudsætninger og bestemt forbrug, så kan man altså gå ind på jeres beregner og prøve at se, hvad man kan regne med i forhold til at skifte til fjernvarme. Det er sådan, man skal forstå det. Det er rigtigt. Yes, godt. Og så er der også lige, jeg er bare lige hurtigt, Erik, det er bare lige for at gøre det der med økonomien færdig, inden vi kommer til, der bliver spurgt til det her med økonomien stadigvæk. Det er jo ikke mere, altså det er jo ikke andel på den måde, at den enkelte kunde ligesom hæfter for det samlede fjernvarmeselskab, eller hvordan skal det forstås? Nej, for søren. Altså det er jo et fællesskabshæftelse. Ja. Altså hvis man ønsker at være medbestemmende, så indbetaler man et andelsindskud på 500 kroner. Det bliver forrentet. Og hvis man ønsker at trække sig ud som andelshæver, jamen så får man de 500 kroner tilbage. Det er det eneste, man kan komme til at hæfte for, hvis det er det galt med fjernvarmeselskabet. Men fjernvarme har eksisteret siden 1902, og der er ikke et eneste eksempel på nogen konkurser eller tvangsauktioner eller noget lignende på fjernvarmeselskaber. Så det er en forholdsvis sikker sektor. Det kan man også se på, at når vi optager lån i KommuneKredit, så er der ingen problemer med at få lån. Fint. Godt. Så er der selve fjernvarme i Hvidovre, og der er områder, der er koblet på fjernvarme, og der er områder, som vi er på vej til at udvikle til fjernvarme. Og de grønne områder her, det er dem, der allerede er på fjernvarme, og så er i Avedøre-området, det er så nogen, der er omfattet af Avedøre fjernvarme, det er det gule, de er på fjernvarme. Også i det område vil vi udvide op mod nord her inden for de kommende år. I kan finde decideret adresse lister på de her områder ved at gå på vores hjemmeside. Der står alle adresser for, hvem er omfattet og hvem er ikke omfattet af fjernvarmen. Så tror jeg, det er dig, Lars. Ja, det er. Hvis du skal. De områder, som ikke er omfattet af fjernvarme endnu, dem arbejder vi jo så på at kunne tilbyde fjernvarmen. Vi har en del år haft problemer med at udbygge områderne, fordi der er nogle krav til, hvad der er nogle økonomiske krav, vi skal opfylde for at kunne få lov til at konvertere til fjernvarme. Nogle samfundsøkonomiske beregninger og nogle selskabsøkonomiske beregninger. Og de samfundsøkonomiske beregninger har været meget svære at overholde med de lave gaspriser, der har været i mange år. Vi har fundet en strategi, hvor vi ligesom laver nogle ø-projekter, og så bruger nogle store varmepumper. Og det har vist sig, at de har givet en bedre økonomi, så det har været muligt at fortsætte. Ø-projekterne, det er sådan et afgrænset område, hvor man så laver en fælles stor varmepump, som kan drives enten af luft, eller hvis der er nogen overskudsvarme i området. Den tidsplan, vi har, den kan også ses inde på vores hjemmeside, så man kan gå ind og finde det her kort frem, og så kan man se, hvor det er, man bor henne, og hvornår vi forventer at kunne komme med fjernvarme. Tidsplanen er selvfølgelig vejledende, fordi der er nogle forskellige ting, der skal kræves for, at vi kommer i gang. Det første er, at vi skal have indsendt et projektforslag, hvor vi ligesom viser, at der er fornuftig økonomi i det. Og så kræver vi også, at der er en rigende tilslutning. Vi kan jo ikke konvertere sådan et helt område og bygge en stor varmeproduktionsenhed op, hvis det er, at der måske kun er 10%, der ønsker at være med til det. Der vil vi typisk kræve 30-50% tilslutninger, før vi kan komme eller gå i gang med projektet. Skifter du side? Ja. Ja. Rækkefølgen, den har vi udarbejdet ud fra nogle fire parametre. Det altså det bedste udgangspunkt for ø-projektet, og det vil sige, at vi skal jo have et sted, hvor vi kan placere varmeproduktionsenheden, for at vi overhovedet kan lave et område. Så det er en af de parametre, det er der, hvor det er nemmest at finde et sted at placere varmeproduktionsenheden. Så er det antallet af forbrugere, større og mindre.
Fjernvarmenettet, det koster en hel del penge at grave ned i vejen. Så energitætheden i området, den har også ret stor betydning for, hvad der er mest rentabelt. Og så i tråd med Hvidovre Kommunes klimaplan, kigger vi jo også på sammensætningen af brændsler. Der er, altså, olie er jo en af de brændsler, som måske er tungest for klimaet, og så det er jo noget af det, vi kigger på. Det er også der, hvor at kunderne har størst glæde af at skifte til fjernvarme, fordi at olien den er temmelig dyr. Og den sidste parameter, vi har kigget på, det er, hvor stor interesse et område har udvist for at få fjernvarme. Inde på vores hjemmeside, der har vi en liste, man kan skrive sig op på for at tilkendegive, at man er interesseret i at få fjernvarme. Man binder sig ikke til at få det, men man giver udtryk for, at man gerne vil have det. Så har vi simpelthen prøvet at line det op, og så har vi givet nogle karakterer på de forskellige områder, og det er så på den måde, vi ligesom er kommet frem til de her sådan, planer for udbygningen. Gider du skifte igen, Erik? Mm-hmm. Godt. I de eksisterende områder, og det vil med meget stor sandsynlighed også gælde, når det er, at vi så starter et nyt område, der har vi gjort det, at vi har tilbudt nogle pakkeløsninger. Normalt så køber man, eller hvad hedder det, tilmelder man sig fjernvarme, og så får man en stikledning, og så skal man selv sørge for at få installeret en fjernvarmeunit og få fjernet sit gamle. For at lette arbejdet for dem, der ønsker det, så tilbyder vi i perioder en sådan færdig fjernvarmepakkeløsning. Den indeholder en stikledning, at vi fjerner det eksisterende varmeanlæg, og så bliver der installeret en ny fjernvarmeunit og en varmeanlæg. Så det er klar til drift. Vi er i gang med flere områder i, hvad hedder det, kommunen på nuværende tidspunkt, og forventer, at dem, der har bestilt, de har fået det installeret her inden den 1. januar. Og så starter vi forfra med en ny pakke fra den 1. januar og frem til den 31. januar. Der er det muligt at få at lave en aftale, hvor man kan få det for 59.995 kroner. Efter januar, eller først, eller 31. januar, stiger prisen til 64.995, og tilbuddet slutter den 28. februar. Og så hjælper vi kun med stikledningen igen. Det er jo selvfølgelig for, at vi er, grunden til det er billigst i starten, det er jo for, at vi godt vil have folk til at få tilmeldt sig, så vi kan lave en ordentlig planlægning af, hvordan vi får installeret dem bedst muligt af hensyn til entreprenøren. Udover at vi tilbyder det til den her løsning, så tilbyder vi også at finansiere det, så man kan få et energilån med en tilbagebetalingstid på op til 15 år, og dermed koster det kun 372 kroner om måneden. Det er et lån til 1,5% i rente. Vi har ikke nogen omkostninger til berettigelse af skødet og tinglysning, så det er rent og skær, hvad hedder det, låneprisen, og så 1,5% i rente. Og til at få installeret fjernvarme, der har man også mulighed for at få et håndværkerfradrag. Det var de der sådan 12.000, jeg mener 12.900 i 2022, man kan trække fra i skat per person i husstanden. Vi kan ikke på forhånd sige, hvor stort et fradrag vi har, fordi at vi må ikke bare sige, at det er en fast fradrag i forhold til pakkeløsning. Vi skal ind og kigge på hver eneste grund, hvor lang stikledningen er, og hvor stort et fradrag det så kan give. Så det må man finde ud af, når man er færdig. Uanset at det er samme pris, at I hver især betaler, så en lang stikledning giver ret til et højere håndværkerfradrag end en kort. Og ja, der vil jeg så også lige sige, at og nu bliver jeg i tvivl om det er 15 eller 25 meter, der er indeholdt i den her pakkeløsning. Kan du huske det, Erik? Ja, det er 25.
25 meter, så det er en ret lang stikledning, man har mulighed for. Godt. Spørgsmål jeg lige, fordi nu er der en masse gode spørgsmål, så måske kunne vi lige dvæle lidt ved dem. Altså for det første, så skal det jo forstås sådan, at når I nu går i gang, går jeg ud fra med nye områder. Ja. Så vil de nye områder få et tilsvarende pakketilbud. Er det rigtigt forstået? Det er der i hvert fald en meget stor forventning om. Ja. Ja, den slags skal jo godkendes af bestyrelse, og det her, man kan altså melde sig ind i, når det er. Men det har indtil videre været udgangspunktet, og det er der også en meget stor forventning om, at det bliver det også fremover. Okay, og så er der selvfølgelig også nogen, som konstaterer, at der er fra det ene år til det næste en prisstigning på 10%, og så skal man jo ikke være en stor regneprofessor for at regne ud, at hvis man først er på i 2030, så er det sørme et højt beløb, man skal betale, eller hvordan ser I på det? Snakker vi om pakkeløsningen? Ja, lige præcis. Ja, ja, altså de 25.000 til stikledningen, det er en ret fast pris, vi har kørt med i mange, mange år. Selve pakkeløsningsprisen, den bliver lavet ud fra de tilbud, vi kan hente hjem. Ja. Og der kan vi jo naturligvis, når vi laver en aftale med en entreprenør om, at vi skal lave 100 eller 200 eller 300 løsninger, så får vi jo som regel forhandlet en lidt bedre pris hjem, end den enkelte selv vil gøre. Men prisen er afhængig af, hvad vi kan få en pris på. Godt. Så det vil sige, at i takt med, at områderne bliver rullet ud, så vil der blive, om man så må sige, skruet en pakke sammen, som vil afspejle, hvad skal man sige, markedsprisen på det tidspunkt. Ja, det er sådan, det skal forstås. Ja. Det kan man godt. Det er, den vil formentlig ikke afspejle markedsprisen for selve stikledningen, som rent faktisk er den dyre del. Den vil afspejle prisen for de indvendige installationer. Okay, godt. Og hvad så, hvis man nu bor i et område, hvor der først kommer fjernvarme i 2028 for eksempel? Ja. Så giver det vel ikke nogen mening allerede nu at sige ja tak. Vel, altså det er vel sådan, at man bliver nødt til at vente, indtil man får en henvendelse fra jer. Det er vel sådan, det fungerer, ikke? Vi har jo inde på vores hjemmeside, så har vi den, hvor man kan skrive sig op til, at man er interesseret i det. Der giver det mening at skrive sig op. Det er den, der ikke er bindende. Der er ikke mulighed for at lave en bindende aftale på nuværende tidspunkt. Ja. Men det kan godt give mening at skrive sig op i den anden liste, fordi det er en, vi løbende vil gå ind og kigge på. Vi har den her liste over, hvornår vi kommer i de forskellige områder. Men der kan godt være muligheder for at ændre på den undervejs. Godt. Der kan opstå forskellige ting. Altså det kan være, at der lige pludselig opstår en rigtig god plads til et varme, altså produktionsenhed et sted, som gør, at man måske kan vælge. Det kan også være, at der er et område, hvor det er meget svært at få folk til at vise interesse for det, som gør, at vi vil nedprioritere det. Ikke? Altså på den måde kan vi være nødt til at justere lidt på den her liste. Okay. Så er der sådan et par, hvad skal vi kalde det, lavpraktiske spørgsmål, nemlig. Altså sådan en fjernvarmeunit i forhold til, hvis man nu har gasfyr i forvejen. Altså hvor meget fylder den? Altså er det sammenligneligt, eller hvad? Ja, det vil jeg sige. Okay. Vi har cirka 3 løsninger. Plus minus. Men den ene, det er sådan en køleskabsmodel, vi kalder den. Den fylder 60x60, og så er den 180 cm høj. Den passer ind i et almindeligt køkkenskab. Mm. Så har vi en vægthændt model med en varmvandsbeholder. Det er den er 46 cm bred, og så mener den omkring en meter høj. Og så kommer der en varmvandsbeholder oveni, som er nogenlunde samme størrelse. Og så har vi det, der hedder en veksler-veksler-løsning. Det er uden varmvandsbeholder, men hvor man varmer vandet efterhånden, som man bruger det. Og den fylder cirka de her, sådan, jeg mener omkring 46 cm gange en meter i højden. Ja, okay. Så det vil sige altså i runden tal, hvis man har en gas- eller en oliefyrsinstallation i forvejen, så kan man i hvert fald også få plads til en fjernvarme. Det kan man i hvert fald, ja. Godt. Ja. Og så også, du ved, det hele skal jo hænge sammen lavpraktisk. Hvis nu man står med et gaskomfur, og egentlig godt kunne tænke sig at fortsætte med et gaskomfur. Hvordan ved I noget om det?
Så vidt jeg er orienteret, så kan man bibeholde sin naturgas til det. Og så er man jo selvfølgelig, har man jo stadigvæk det her gasabonnement. Ja. Der er nogen, der også vælger at fjerne abonnementet helt, og så få en gasflaske stående i stedet for. Okay, det er også en mulighed. Ja, jeg har tidligere selv haft sådan en gasflaske til et gaskomfur, og der har jeg brugt cirka 2-11 kilos gasflasker om året, og jeg er en af dem, der laver relativt meget mad. Okay, så det er også en mulighed. Ja. Og så er der selvfølgelig, at det her er jo et af de svære spørgsmål, nemlig hvis nu man har et gasfyr, som er nærmer sig sin pensionsalder, men fjernvarme er ikke lige rundt om hjørnet, er der nogen form for midlertidig løsning, som I tilbyder, eller skal man så kigge over mod abonnement på varmepumpe, eller hvad tænker I? Som du fremlægger det der, vil jeg sige, så skal man kigge over på det. Okay. Hvis vi har et område, hvor vi siger, at vi går i jorden inden for få måneder, eller altså, når man er derhen, hvor man har lavet en skriftligt bindende aftale om at få fjernvarme, så har vi mulighed for at hjælpe. Okay. Men det kræver jo, at projektet er godkendt, og vi har dato på, hvornår vi går i jorden. Ja. Og det er jo det, der er det svære, fordi altså, gasfyr har jo meget forskellige levetider, og det har oliefyr jo også. Ja. Så derfor så er det jo altid en svær afvejning. Men altså, hvad kan man sige, hvis man er i tvivl, så skal man jo selvfølgelig prøve at holde gang i sit olie- eller gasfyr så længe som muligt, hvis man kigger frem mod fjernvarme. Hvis det ikke kan lade sig gøre, jamen så er der jo de her abonnementsløsninger, som kan være en løsning i en overgangsfase, hvis man går og drømmer om fjernvarme. Ja, og lad os se, er der andet, vi lige skal have med? Nå ja, så er der det der med, hvad nu hvis man sælger sit hus i forhold til finansiering? Og, altså, er der noget med det? Betyder det, gør det nogen forskel? Ja, altså når man sælger, altså et lån til personen, dem der bor der på nuværende tidspunkt, så i forbindelse med et hussalg skal lånet betales ud. Okay. Men der vil man jo typisk også have en friværdi i huset. Nemlig. Det må man som bliver frigivet. Ja, ja, det må man håbe på. Og så bliver der også spurgt til det her med de 60.000, og vi har lige været omkring det, men det er det der med frakobling af gassen. Der er jo noget, der hedder afkoblingsordningen, som man kan søge, og det betyder, at det gebyr, som Evida tager for at afkoble naturgassen, det kan man få refunderet. Og så sagde du, Lars, at I ligesom sørger for at fjerne det gamle fyr. Er det sådan forstået? Vi fjerner den gamle gaskedel. Man skal selv stå for afkoblingen, og det er af hensyn til, at det er kun ejeren, der kan via Evida få det, afinstalleret. Ja. Hvis man har et oliefyr, så fjerner vi oliekedel, eller olietanken, eller fylder den op med sand. Ja. Hvis det er en jordtank. Yes. Men afkobling af gas kan man selv stå for af hensyn til den her sådan fjernvarmepul, eller frakoblingsordning hedder den. Ja. Ja, og så det er sådan, det hænger sammen, og det er sådan, man har valgt at skære kagen. Og så skal jeg lige se, fordi der er jo sørme mange gode spørgsmål. Ja, så er der det der med, igen, det der med, altså med gasfyrene, et nye gasfyr, gamle gasfyr, altså... Det man kan sige, at nu taler jeg sådan lidt på Energistyrelsens vegne, altså det man har besluttet fra politisk side i Folketinget, det er jo, at naturgassen og olien skal udfases fra opvarmning af boliger. Den gas, der skal brændes af i Danmark, den skal brændes af i industrien og de steder, hvor man ikke har nogen alternativer. Og det vil sige, at hvis man har et forholdsvis nyt gasfyr, så giver det selvfølgelig ikke nogen mening at smide det i skraldespanden, fordi gassen er ikke lige på vej væk nu. Men det, der blandt andet kommer til at ske, det er jo, at afgifterne på de fossile brændsler, de vil komme til at stige ganske gradvist, sådan at man, om man så må sige, notcher, som det hedder med et fint ord, notcher folk til at afskaffe de her olie- og naturgasfyr. Men på den anden side er det også rigtigt, hvis man har et næsten nyt gasfyr og kan se frem til fjernvarme i 2030, så er det selvfølgelig svært at få sig selv til at kassere sit gasfyr, og det er jo sådan set fuldt forståeligt og helt, altså det kan man ikke sige noget til. Så holder man selvfølgelig gang i gasfyret, hvis man kan det. Ja, og så bliver der spurgt hele tiden, men hvordan får jeg noget at vide, Lars? Altså, skal jeg bare vente, eller hvad skal jeg gøre? Altså, kommer I ud til folk i takt med, at I ruller ud, eller hvordan? Det kommer vi tilbage til. Det kommer vi tilbage til. Det er godt. Ja, okay. Ja. Yes, jamen, så tror jeg bare, at vi skal hoppe videre til den næste slide.
Det er jo sådan lige, som jeg lige har nævnt, så har vi jo den her, typisk den her pakkeløsning, ikke? Så hvis det er, man gerne vil have fjernvarme, så har vi jo egentlig en relativt nem installation. Der er et telefonnummer, man ringer til, og så skulle man gerne få fjernvarme. Det er en god gammelkendt teknik. Det er selvkørende fra dag 1, så er der bare varme på, og man skal egentlig ikke rigtig gøre noget som helst. Så, og alle de kan få den her gratis serviceordning, hvor man kommer ud hver anden år, og hvad hedder det, får kigget igennem, at det står korrekt. Det er pladsbesparende, det er lydløst, det er lugtfrit. Så har du et mindre fyrrum, jamen, så er det, der, du kan altid få plads til det. Det er nemt, det er driftsikkert. Vi overvåger hele tiden fjernvarmesystemet, så skulle der være nogle nedbrud, så er det os, der står for det, så har vi alarmer, der, og 24-7, så er der simpelthen folk, der kører ud og får det repareret. Så der kommer altid varme ind til huset. Det er en afprøvet og sikker teknologi. Vi har haft, hvad hedder det, fjernvarme i mange, mange år i Danmark. Det er jo 70% af den danske befolkning, der har fjernvarme i dag. Vi har 102 km fjernvarmerør, der er begravet i Hvidovre, og de giver jo usynlig fjernvarme til os alle sammen. Der er 42.500 slutbrugere i Hvidovre, altså som personer. Så det er også en meget stor del, vi har. Vi holder hele tiden øje med, hvad der er muligheder, så vi kan sørge for at få så grøn og sikker en fjernvarmeforsyning, som der er mulighed for. Så. Ja. Ja, så vil jeg over til, det er den sidste slide, vi har. Ja. Og det er sådan lige en, skal vi sige, en opsummering af, hvad kommer der til at ske i 2022. Det er sådan, at vi har et projektsforslag for det, der hedder nord for jernbanen Vojensvej, nord for den jernbane, der ligger oppe mod nord selvfølgelig. Og der er et projektforslag, der er godkendt, og der afventer vi i øjeblikket et nyt projektforslag, som ligger til behandling i Hvidovre Kommune. Og så har vi Avedøre Landsby, der er på vej med fjernvarmeprojektforslag. Jeg kan lige gå tilbage til vores kort her. Det er det her, der er oppe nord for jernbanen. Det er et projektforslag, der er godkendt, og det arbejder vi intens på for at få sat i gang. Så har vi hele Rebæk Nord-området her, som vi arbejder meget på i øjeblikket at få i gang. Også der er indleveret et projektforslag til kommunen. Og så endelig har vi hele Avedøre Landsby her, hvor vi også formentlig tager noget af det her område med oppe ved Vedbyholm og så videre. Og det er et område, som kommer til at være en helt ny fjernvarmeteknologi, som vi lancerer her i 2022. Og der vil være et projektforslag, der vil være indsendt til kommunen i 2022. Så der sker rigtig mange ting på fjernvarme i Hvidovre i øjeblikket. Jeg skynder mig lige tilbage, det var lidt for langt. Så er det sådan, at hvis man gerne vil have nogle nyheder om, hvad der sker, så kan man tilmelde sig et nyhedsbrev. Og man kan altid afmelde sig, hvis man synes, vi sender for mange nyhedsbreve. Men man kan gå ind på vores hjemmeside og så tilmelde sig nyhedsbreve, så vil man automatisk få nyheder omkring fjernvarmeudbygningen her i Hvidovre. Hvis det er områder uden for fjernvarme, altså der, hvor vi endnu ikke har et godkendt projektforslag, så anbefaler vi, at I skriver jer op i, der ikke er i fjernvarmeområdet, det skriver jeg op. For som Lars siger, jo flere der er et område, jo mere skæler vi selvfølgelig til, at der er en kæmpe stor tilslutning, som er nem at arbejde med allerede fra start, når vi starter et fjernvarmeudbygningsprojekt. Det var det, vi havde at fortælle. Jamen, jeg vil da godt lige tilføje omkring det her, de her udbygningsområder. Hvis det er, man skriver sig op, så har vi også mulighed for at kontakte jer direkte den dag, vi så kommer til området. Vi må ikke bare skrive mail ud til folk, fordi vi har lyst til det, men hvis man har skrevet sig op der, så har vi mulighed for at skrive direkte til jer, når I får muligheden for at komme ind på fjernvarme. Ja, og Lars, der bliver også spurgt lidt til det der, hvad nu hvis man bor i et område, hvor der allerede er fjernvarme? Hvad skal man så gøre?
Jamen, så er man interesseret i at få fjernvarme, så skal man bare kontakte os. Okay. Og så vil det gå meget hurtigt, vil jeg sige, med at få lavet nogle aftaler, og så aftaler man nogle tidspunkter for, hvornår man kan få fjernvarme. Så og det er lige, altså, enkelt. Og bare lige, Erik, bare, hvad er meget hurtigt? Altså, er det en måned, eller er det tre måneder, eller hvad? Ja, jamen, det som vi skal, det er, at vi skal have det indpasset i entreprenørens arbejdsrutiner. Og det vil sige, at vi skal jo have placeret det ind i den forretningsgang, der nu er for den her entreprenør. Så det kan være, hvis det er naboen til en, der allerede er i gang, så kan det gå meget hurtigt, og hvis det er en, der ligger et stykke vej, så kan det måske gå en måned eller to, inden man får fjernvarme. Godt. Og hvis man ønsker pakkeløsningen, så bliver det først efter 1. januar, at man kan tilmelde sig. Fint. Det var godt, så er det også på plads. Og så bliver, altså, jeg ved ikke, om det er Erik eller Lars, der skal svare, men det er jo fordi, der er jo selvfølgelig ærgrelse over, at det tager så lang tid. Og det kan man jo godt forstå, men bare lige, altså, kan man lige sige, jeg ved godt, de har været nede over de der kriterier en gang, men kan bare lige hurtigt, hvorfor tager det så lang tid, Erik? Jamen, det handler jo om, at vi dels skal have tid til at udbygge projekterne, vi skal lave projektforslagene, vi skal have tid til at få projektforslagene pakket ind, så de er klar til de enkelte områder, og vi sætter ikke bare alle områderne i gang på én gang, fordi så tror jeg, at det halve af Hvidovre vil være gravet op, og det der tror jeg ikke, at der er ret mange borgere, der vil være glade for, at vejene er gravet op, men vi gør det absolut så hurtigt, som vi kan, det vil jeg gerne sige. Godt. Og der er jo, og det er jo sådan, det er. Altså, det må man jo bare sige, tingene tager tid, og det skal gøres ordentligt, og sådan er det. Og så måske skulle vi lige, Amro, kan du ikke lige, hvis du stadig er med, kan du ikke lige gentage den der afkoblingsordning? Kan du ikke lige gentage, hvad var det nu, det var med den afkoblingsordning der? Jo, det vil jeg rigtig gerne. Altså afkoblingsordningen, nu nævnte vi egentlig før, at puljen, det er jo, den åbnede den 1. april, og den holder indtil, at der ikke er penge i puljen. Men afkoblingsordningen kører fra 2021 og frem til 2026. Det vil sige, at hvis nu puljen den løber tør i år, så åbner en ny pulje igen efter nytår. Ja. Så det er sådan, ligesom den fungerer. Det fungerer. Og afkoblingsordningen, den er henvendt til naturgasejere, som ønsker at afkoble sig fra naturgasnettet, og det dækker gebyret for at afkoble sig gasnettet, som lyder på 8.000 kroner. Så det er afkoblingsordningen. Lige præcis. Godt. Og så ved jeg ikke, nu har vi jo allerede været rigtig godt langt omkring, men hvis nu man køber denne her pakkeløsning, Erik og Lars, altså, så er det det hele, ikke? Altså, så skal man ikke bekymre sig om noget, så kommer I og ordner alt, basically. Ja. Eller hvordan? Er det sådan, det skal forstås? Ja. Undtagen afkoblingsordningen. Ja, og det, må, og det er fordi, det må I ikke. Altså, det må vi simpelthen ikke, nej. Nej. Så man skal selv søge afkoblingsordningen, og der skal nok være penge til alle. Det, eller ja, altså, der kommer nye penge til hvert år, så det skulle kunne være nok til, det skulle være nok til alle. Godt. Nu skal jeg se, der er sørme mange, der har været rigtig mange gode spørgsmål. Jo, så bliver der det her med, er der nogen særlige krav til den der stikledning der? Altså hvis nu, altså er der noget, altså går den korteste vej, men hvordan, altså der er ikke noget bestemte forudsætninger, der skal være opklaret? Vi går til den nærmeste væg i fyrrum. Ja. Godt. Men jeg vil sige, at vi aftaler jo også til rette med den enkelte borger. Altså, hvor vil man gerne have stikledningen hen? Så det kan godt være, det er den nærmeste væg, men hvis det nu viser sig, at man har en bygning på vej eller noget andet, så vil vi sagtens finde ud af at lave det anderledes. Godt. Og hvis man nu gerne, det der nyhedsbrev, du taler om, Erik, så skal man ind der på, hvad hedder den? Den, der står der. Hvidovrefjernvarme.dk. Godt. Og så er der også lidt, og det er jo selvfølgelig også interessant at få at vide, kan I sige noget omkring sådan per megawatt eller noget i forhold til CO2-udledning af fjernvarmen i Hvidovre? Har I noget? Kan I sige noget om det? Ikke til det her møde. Okay. Vi har en opgørelse over det, men den har jeg ikke forberedt mig på. Godt. Det er jo sådan, det er væsentligt lavere end gas. Det er væsentligt lavere end gas. Men kan man så spare, og nu startede jeg ikke med at sige noget, at der var mange forskellige energikilder, men hvad er det for eksempel? Altså hvad, når I arbejder med mange forskellige, kan I prøve at nævne nogle af dem, bare sådan for at give en idé om, hvad vi taler om?
Jamen altså, det, der er jo affald, er jo en af dem. Der er både træpiller, flis, halm. Det er, hvad jeg lige kan komme. Noget biogas, ja. Men også der er nede omkring Køge. Kan det ikke passe, Erik? Jo, det er ja. Rigtigt. Og så tror jeg, og så har vi jo altid de her reserver, og, altså, hvor tingene går helt i panik, både med el og olie og naturgas. Ikke? Men det er jo sådan noget, man helst ikke bruger. Ja. Så. Godt. Det er fint, og det er også, der er jo også noget med store varmepumper, og det er jo altså, ja. Og det er jo også det, der er selvfølgelig et budskab, at I kigger jo hele tiden på at optimere, ja. Hvad er det bedste for kunderne, hvad er der af nye muligheder, og det er selvfølgelig noget, som I holder øje med. Ja. Og så igen lidt lavpraktisk, når der nu bliver gravet, I genetablerer også, eller hvordan skal det forstås? Ja. Det gør vi, ja. Godt. Altså, typisk vil vi jo gå igennem indkørslen. Vi kan godt, det er relativt nemt at reetablere, hvis det er for eksempel af fliser. Ja. Men altså, vi kommer og graver op, og så ligger fliserne der igen. Godt. Er det en græsplæne, så bliver der også revet pænt og sået nyt græs. Så må man så acceptere, at det tager nogle måneder, før det går op igen. Ja, men det er fair. Vi dækker, så vidt jeg husker, ikke planter og blomster og den slags. Ja. Men der vil vi typisk vælge at grave udenom. Godt. Ja, der er sørme mange gode. Der bliver spurgt, og jeg ved ikke, om jeg, nu er jeg bestemt ikke varmetekniker, men der bliver spurgt til det her med, hvis man har et genvindingsanlæg på sin ejendom i dag. Påvirker det fjernvarmeforsyningen på nogen måde, eller hvordan? Nej, det gør godt. Det ikke. Godt. Ja, men altså, jamen, så vil jeg sige, at så har vi, tror jeg, også efterhånden, at vi har været omkring de vigtigste ting. Og Charlotte, jeg ved, at du har sådan en slide med nogle mailadresser på. Fordi hvis der nu er nogen, der sidder og brænder inde med et eller andet, de synes, at de ikke har fået svar på endnu, så kan man nemlig sende en mail. Og nu skal jeg lige se, Charlotte arbejder på sagen der, kan jeg se. Og mens så holder jeg lige øje med, hvad der sker. Og så kan det være, at Lars og Erik lige i mellemtiden lige kan, fordi der bliver også spurgt, hvis nu man har et solfanger eller et solcelleanlæg, kan det spille sammen med noget fjernvarme, eller hvordan hænger det? Hvordan kan I sige noget om det? Det kan det godt. Okay. Solceller har jo ikke noget, jeg jo så med elpaneler, men det har ikke noget at gøre med det. Solvarme, der kan man godt lave nogle ting. Det giver ofte en lidt dårligere afkøling på fjernvarmen, men godt. Til gengæld så sparer man jo ved, at man får noget solvarme ind. Nemlig. Godt, og her er adresserne. Og det vil sige, at hvis man stadigvæk synes, man er lidt i tvivl om noget, så er der masser af gode muligheder for at stille spørgsmål her. Og nu inden som en lille afrunding herfra, så har jeg lige en lille, jeg tror godt, at Charlotte også lige vil sige to ord. Ved du ikke det, Charlotte, eller hvordan? Jo, tak. Jeg vil gerne lige... Ja, det tænker jeg nok. Jeg vil gerne lige på at sige, at det er jo sådan, at det her møde, det er blevet optaget, og det kommer til at ligge inde på den side, som I også fik med i det brev, vi sendte ud til jer, altså videreover.dk, grøn varme. Der kommer et link til optagelserne til at ligge. Ja, og derinde kan I også læse de her ting faktisk, altså noget af det, der også er blevet gennemgået i dag, og de her kontaktoplysninger kan I også genfinde derinde. Og jeg tror endda faktisk også, vi lægger det her, de her PowerPoint-slides på, men det er lidt i tvivl om, for der er noget i forhold til tilgængelighed på vores hjemmeside, der lige er blevet opgraderet voldsomt, så det er ikke sikkert. Men i hvert fald kan man tilgå optagelserne. Ja. Det er smukt. Det er godt. Jamen, så har jeg bare lige en lille tilfredshedsundersøgelse. Det skal man jo have. Den kommer her, og jeg vil da gerne også på Spar Energis vegne sige tak for alle de mange, mange gode spørgsmål. Det har været en fornøjelse at tale med jer her i aften. Vi håber, I vil kaste jer ud i det og være nysgerrige. Det har været en fornøjelse, og med disse ord, så tror jeg bare, at vi siger tak for nu. Tak for nu. Ja, og tak for i aften. Hej, Aften.